Jeg heller ikke hører i hvert fald her. Du er kommet ind i vores land og beskylder os for at være nødt til Du skal ikke. Jeg er født i landet. Jeg er ikke indvandret til Danmark, så du kan ikke stå og sige til mig, at jeg bare skal holde min kæft. Hvorfor bliver du ikke i dit eget land og reformere det? Det er meget mere brug for det, end vi har. Det er Danmark. Det her, det er muslimer i Danmark. Jamen, muslimer er et skråbskørt udtryk. Muslimer, det er det engelske udtryk. Hvorfor må det ikke være i Danmark? Tal dansk, mand, og lad være med at sige muslimer. Hvorfor må det ikke være i Danmark? Muhammedanerne, det er et problem. Dem, der er fra Kina og Indien, som en anden tredjedel, er også hjertelig velkomne. Men muhammedanerne, om hvem enhver, der har studeret muhammedanismen, ved, at de kun er her for at indsmire sig, indtil de er stærke nok til at henrette os. De skal ud, fordi det er i den grad en fare, at... Danmark for danskerne! Udlænding ud! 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 Inger Støjberg, hvorfor er en pakistaner mindre velkommen her i landet end for eksempel en amerikansk kristen? Ja, vi kan jo se, at de, der kommer fra ikke-vestlige lande og primært med muslimsk baggrund, har meget svært ved at falde til i Danmark. Siger, min datter skal ikke giftes med en muslim, så er det ikke racisme eller fremmedfjendskhed nødvendigt. Jeg tager lige ordet igen her. Du bliver nødt til at respektere din medborger i... Du er ikke det, der er... Du bliver nødt til at respektere din medborger i... Du er ikke medborger i mit land.